Raffe. Das ist Raffe. Ej, hvor er det spændende. Prøv at se. Ej. Det er spændende. Er der straffe? Det er kære, der lige er kommet ind. Jeg fik tilkendt straffe. Okay. Jeg filmer jer, imens der er straffe. Okay. Så man må ikke filme skærmen. Nej. Okay, fordi så kan de se reaktionen. Nå. Ja. Det er så vigtigt. Men det er egentlig bare, at de er gode. De skruer nogen, så kører de gode. Ja. Jeg håber, du er ret. Kom nu, Danmark. Kom så. Nu skal de skyde. Nu skal de skyde. Kom så, Danmark. Kom så. Hvem er det, når de skyder? Jeg kan ikke se mere, end du kan. Ej, hvad sker der? Nej. Ej, er det færdigt? Der er ikke... Velkommen til den her video. Vi er hjemme hos min mor og Thomas, og vi skal til at have pizza. Vi sidder og ser fodbold, der er lige halvleg, og vi håber, at Danmark vinder. Vi håber så meget. Hej, mami. Hej, mami. Så er det pizza time. Pizza time. Så lækkert. Pizza time. Ej, jeg håber så meget, at Danmark vinder. Det håber jeg altså virkelig også. Jeg gør det. Det er så spændende. Skal jeg skrue lidt ned, og det er på video? Nej, ja, måske lidt ned, mens der er pause. Ja, jeg skruer ned. Men det er altså... Det ser godt ud. Det ser så lækkert ud. Og du fik champagne nok. Malle, kan være, du skal sidde med mig og far? Og jeg tror, jeg skal have margarita. Jeg elsker margarita med dressing. Jeg tror også, jeg skal smide sådan en her. Hvad skal du have? Hvor er Holly og Sofia? De leger inde på værelset. Jeg kan ikke engang snakke. Jamen, de har sagt, at vi ikke må komme ind. Prøv at banke på døren. Okay. Jeg ved, at Malle elsker det mere. Ikke Malle? Hej, Mille. Hej. Der er pizza. Der er pizza! Han var fagligt hård, ikke? Jo, han er nok... Det er faktisk meget. Hej, Kær. Tror jeg, han er 55. Hej. Ja, ja. Er det lykkeligt, hvad jeg var små, hvor lang tid er pausen? Vi kvarter. Jeg kan godt høre, at jeg ikke så tit ser fodbold, vel? Nu vil jeg sætte mig ind i det, Nadia. Det er godt, forstår mig. Men i hvert fald, vi skal vinde den her kamp for at gå videre. Amalie har lige siddet og vist mig noget. Det er fordi, jeg har næsten lige fået lavet negl. Og så viser Malle mig, at hun har den sindssygeste negl. Malle, må vi lige se? Hun har den længste negl ever. Det er jo for vanvittigt, at du kan have det. Jeg har zoomet på den. Ja, så Malle, jeg zoomer nu. Og Nadia. Det er jo vanvittigt. Nadia, hun har ikke engang brugt noget, som der gør sådan en vokser eller noget. Den er bare groet sammen. Den er bare groet sammen, du er så sød, Sofia. Ja. Hvor er... Det er fint. Og kampen er gået i gang igen. Men hvor er det vildt, Malle. Ja, det er det altså. Hun har også meget køb med straffe. Der er straffe. Ej, hvor er det spændende. Prøv at se. Det er spændende. Er der straffe? Det er kære, der lige er kommet ind. Jeg fik tilkendt straffe. Okay. Jeg filmer jer, imens der er straffe. Okay. Så man må ikke filme skærmen. Nej. Okay, fordi så kan de se reaktionen. Nå. Ja. Det er så vigtigt. Men det er egentlig bare, at de er gode. De skruer nogen, så kører de gode. Ja. Jeg håber, du er ret. Kom nu, Danmark. Kom så. Nu skal de skyde. Nu skal de skyde. Der er stressbank lige nu. Kom så, Danmark. Kom så. Hvem er det, når de skal skyde? Jeg kan ikke se mere, end du kan. Ej, hvad sker der? Nej. Ej, er det færdigt? Der er ikke... Ej, der er...
Jeg har siddet et minut sådan her, og så er der ikke straffe. Nej, det er fint. Nå, der er ikke straffe, desværre. Vi vender tilbage. Hygger I, piger? Ja. Vi spiller fodbold med hånd. Nå, vi tabte desværre kampen. Ja. Spiller I fodbold med hånden? Kan jeg lige stoppe med det? Nå, mor, nu vil vi også til at trille videre. Jamen, det var så hyggeligt, selvom det var lidt deprimerende. Ja. De ikke vandt, ikke? Jo. Sådan er det jo. Ja. Hej, ja, okay. Jeg kommer. Tre. Brian. Nå, skal vi skulle have tøj på? Jeg kan godt lide de her lille morgen. Er de gode? Skal vi ud og gå aftentur, mor? Ja, vi skal altså lige gå og få motion. Nej, hvor er du optaget til? Hvad har du? Hvad er det for nogle, det der? Det er snibbolde. Og Holly, har du set, hvad du har... Hej, Merlemus. Holly, har du set, at du har fået en plakat af Momse? Og må jeg se dit armbånd? Hvor er det hen? Gemmer det sig? Ej, det er så fint, skat. Så er det vildt gammel af. Ej, det er fint, skat. Prøv at se alt det flotte julepynt. Så små. Og vi skal også lige se hernede. Det er så hyggeligt. Og klokker. Kan jeg prøve at se? Ja. Prøv at se mig. Okay. Prøv at se der, der sidder fugle. Og der er der. Og se de der candy stocks. Hvad er det, de hedder? Slikstokke. Var der også hernede? Så er mega meget julepynt. Ja, det er virkelig fint. Så er vi på vej hjem fra min mor efter nogle rigtig hyggelige timer med pizza og fodboldkamp. Det var rigtig ærgerligt, Danmark tabte, og de er ikke med i VM mere nu. Men vi må have på dem næste gang, de skal spille igen. Der går nok noget tid, men det var i hvert fald nogle rigtig hyggelige timer hos min mor. Og vi vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Og vi ses snart igen. Hej!